Det vil jeg tro. Altså, det er fair nok, at vi ikke er favoritter. Men, altså, men vi fulgte lidt med, og vi synes, det var vanvittigt, men det var måske i virkeligheden lige så meget sjovt, som det var vanvittigt. Men der var jo også et eller andet med. Altså, jeg kan huske, at der var også noget andet. Åh nej. Jo, fordi du sagde også nogle andre ting. Faktisk så lovede du noget, så vidt jeg husker. Og det tror jeg egentlig ikke var særlig klogt. Det du siger nu, Niels, det synes jeg faktisk lige, vi skal kalde frem. Ja. Vi skal lige prøve at se her, hvad Kip han lovede. Oh, du bare se. Bo, jeg medgiver altså, den 1%. Vi kunne godt have kastet den et par procent op. Det skal ikke være det, der skiller os ad. Jeg siger bare, hvis Brøndby står som mester... Jeg tror ikke på det. Altså, jeg tror simpelthen ikke på det. Så hopper du nøgen i Køgehavn. Er vi derude? Nå, jeg sidder i Brøndby. Sagde jeg godt nok det? Du siger, i et Brøndby-outfit. Kalder du var igen på den nu? Ja. Det er faktisk Niels, der har budt ind med det her. Ja, det er faktisk mig. Det er faktisk mig, og jeg har også taget lidt med til dig. Nej. Jo. Men det er smukt. Det bliver smukkere og smukkere. Oh. Lille reminder, og det skal vi også have op til. Den skal vi lige... Ja. Det er så fortjent, det der. Det er fortjent. Det er så fortjent. Det er fortjent. Ja, og den skal på, selvfølgelig. Ja, det skal det. Det skal. Du må faktisk lide den. Altså, ja. vi har en lille halv times tid igen, og der får du lov til at sidde i den der. Min far bliver sgu ikke glad for det her. Ja, det skal vi jo lige sige til seerne. Den gamle FC København, hvor man Palle Plankeværk, det er min tidligere far. Men du er jo Vestegnsdreng, er du ikke det? Nej, jeg er fra Solrød. Der er de alle sammen Brøndby-fans. Og det klæder dig helt vanvittigt godt, det gør den. Ja, det nåede jeg aldrig at komme i den her. Det sidder lidt stramt godt. Ja, det er godt. Det skulle have været nummer større, det må vi lige snakke med kommerciel afdeling om. Det er ikke min fedtprocent, der er 1% i hvert fald. Nå, så har vi i hvert fald... Så vi har i hvert fald lavet lidt lir her. Både en gave til dig, Niels, og en gave til dig, Kip. Så synes jeg, vi lige skal tale lidt om sæsonen her. Vi har været lidt inde på det. Der har ikke været så mange eksperter. Du er ikke færdig. Lær den mig. Ej, og Køgehavn, den kom du ud af. Nej, det var godt, jeg sagde. Det var godt, jeg sagde nej.